går på efterskole, så er man jo sammen med mange, og det er jo rigtig fedt, fordi du har hele tiden nogen omkring dig, og du slipper lidt af med forældrene og står lidt på egne ben. Så det er rigtig godt at gå på efterskole. Det er rigtig godt, fordi at, man får et helt andet liv ud af, at det er overhovedet ikke det samme som folkeskole. Meget mere socialt liv her, det var blandt andet derfor, jeg tog ud. Det var fordi, jeg i gang med at prøve noget nyt, og folkeskolen blev for stift for mig. Der sad jeg bare i nogle timer, og kiggede. Jamen altså, jeg synes, det bliver meget mere socialt som i en folkeskole. Altså, vi bliver mere boldet sammen som en familie, kan man sige. Det er rigtig fedt. Det er en masse oplevelser, man får, en masse ture, og vi laver en masse forskelligt. Det er ikke bare det samme hver dag, og man kommer hjem og bare sidder. Man laver noget hele tiden. Hvis man vil lave noget hele tiden, så kan man lave noget hele tiden. Og være i gang og hygge sig med sine venner. At komme væk fra det derhjemme lige og prøve at komme ud og klare sig selv på egen hånd, fordi altså ens mor har jo ikke lige til at pakke ens ting for en eller sådan noget, så man kan lære at klare sig selv, og man bliver også meget mere moden af det. Tryghed, det er byggestenen. Når det er i orden, så tør vi at udforske verden, så tør vi at prøve noget nyt, så er vi klar til at lære. Så basis for sådan et efterskoleophold ved os, det er i starten, at vi har fokus på, at vi skal være gode ved hinanden. Det sociale fællesskab, det skal bare køres i stilling. Så det bruger vi meget tid på i starten. Og det gør også, at man lærer hurtigt hinanden at kende, og de har været gode til at sætte sammen sådan på kryds og tværs ved bordene og kontaktholdsgrupper og klasserne, og sådan, man er meget sammen med alle forskellige. Den første uges tid, der er man selvfølgelig sådan lidt stille, man skal lige ind og lære de andre at kende sig, men jeg synes faktisk, det er ret hurtigt. Så hvis der er nogle problemer, så tager lærerne det hurtigt op. Og det er heller ikke sådan noget med, at man er uvenner med lærerne. Det kan du ikke rigtigt, for du går jo op og ned af dem hele tiden. Jamen det er jo klart, det er et helt andet samspil. Vi er her, når de står op om morgenen. Vi er her, går rundt og siger godnat om aftenen. Vi er her måske også den dag, kæresten slår op, og man trænger til at snakke med en voksen måske om, hvad der er sket. Så der bliver et helt andet samspil. Det er mere kammeratlig omgangstone, som er imellem lærere og elever, og der er også en helt anden respekt imellem lærere og elever. I hvert fald min oplevelse af at være på en efterskole i forhold til ude i en folkeskole. Her ved os, der kan vi sige, at vi har en profil, kunne man godt kalde det, der siger, at gymnastik det er basis for alle. Fordi der får du styrke, udholdenhed, bevægelighed, koordination til alle idrætter. Og så har vi fodbold og håndbold på højt niveau. Altså fodbold, der er det jo træning, hvor det er meget lærende at forklare, og så skal vi selv gøre det bagefter. Det er sådan tit sådan selvstændigt. Altså håndboldundervisning herude, det er et valgfag, som man kan vælge, hvis man selv har spillet i klub, eller bare har lyst til at spille håndbold. Og underviseren, han er ret god, synes jeg. Han træner selv et rimelig højt niveau. Vi har næsten en obligatorisk gymnastiktime hver dag. Det har vi hver dag. Obligatorisk, og så kan det jo så der morgenløb om morgenen også. Og så kan man jo så vælge idrætsfag udover. Og der er næsten en valgblok hver dag, som regel er idræt. Heroppe der er vi niveauinddelt. Så der bliver taget nogle test i starten af nogle matematikprøver, og sådan, så kommer vi på vores niveau, så vi alle sammen kan lære lige hurtigt, så der ikke er nogen, der bare sidder og venter på de andre. I dansk her, der arbejder vi med aviser lige nu, hvor vi arbejder i grupper. Det synes jeg giver en godt arbejdsmiljø. Og vi arbejder rigtig meget i grupper. Og der er vi jo både ude på gangene og i vores grupperum, hvor vi sidder og har gruppearbejde. Det betyder, at jeg lærer mere, synes jeg selv, og jeg kan også mærke, at min karakter er steget, efter jeg kom herop. Det er mere frit. Vi bruger mere bevægelser i læringen, så vi indlærer f.eks. med en fluesmækker, som vi gør i tysk. Der bruger vi meget fluesmækkeren. Og det gør faktisk, at de kommer til at gå op i det, og kommer til at konkurrere, og på den måde lidt hurtigere får det lært, end hvis vi havde siddet og bare oversat sætninger eller lavet andre ting. Og det kan jeg klart mærke en forskel på, siden jeg kom herop, at det trænger meget bedre ind i hovedet ved at bevæge mig i timerne. Folk er meget positive over for det, vi skal lave, og det er meget kontrast i forhold til folkeskole, for der er det meget sådan, hvis læreren siger et eller andet, så er det bare sådan, ej, hvor træls og hvor nederen, det gider vi ikke. Og sådan, her er det bare sådan, lærerne siger, nu skal I lige gå derhen, og så er folk bare sådan, yes, det gør vi, og det er bare super. Men vi har også en del af rapporter,
I 10. klasse for eksempel, der går de meget ud af, at man lærer at lave en rapport og sætte den op og sådan noget, så vi bliver klar til at komme på gymnasiet også. Jeg håber, når eleverne de tager væk fra vores skole, at de har fået et fagligt løft, idrætsligt, kreativt, bogligt. Men også af, hvad det er at være en rigtig god kammerat. Og at det, der betyder noget, det er, hvordan du er som menneske. Og måske ikke så meget omkring, hvilke evner du har inden for boglige fag, eller inden for fodbold, eller inden for håndbold. Men det er, hvordan du gebærder dig som menneske. Jeg tror, at det udvikler en rigtig meget. Fordi at man er hele tiden på, og man lærer sig selv endnu bedre at kende, tror jeg faktisk. Man ser sig selv fra nogle andre sider, end man er vant til at overskride nogle grænser. Og sådan. Altså, jeg forventer, at jeg får en masse nye venner, men også, at jeg udvikler mig bogligt. Det betyder meget for mig, at jeg bliver klar til at komme på gymnasiet, så jeg kan klare det. Jeg har en masse venner med. En masse nye venner, jeg har lært at kende. Og en masse ture og oplevelser. Og noget bogligt, fagligt.